Vores pensionerede overlæger Kurt T. Skellager har lovet her den sidste gang at komme og fortælle om sin utroligt lidenskabelige interesse for poesien, og han vil da endda fremføre et af sine værker. Værsgo og velkommen til, hr. Skellager. Værsgo og velkommen. Og hr. Sibert Basen, værsgo. Tak, tak skal de have. Det er glædeligt, at vi her den sidste gang, hvor vi får lov at være med her, får lov at tale om en sag, som i hvert fald ligger mit hjerte meget nær. Det er ikke for meget sagt, når de unge mennesker her nævner ordet lidenskab. Jeg har i et langt liv været lidenskabeligt optaget af poesien, kunsten. Og jeg må nok sige, at mange er de nætter, hvor jeg har måttet forlade mit leje og begive mig til studereværelset. For om end med pen og blæk, så dog med flamme, skrift og smerte, at skrive mig ud af denne lidenskabernes hvirvelstorm, som så ofte har forhindret mig i søvnens vederkvægende hvile. Jeg har fået lov til her at fremføre et lille værk, som har kostet mig meget smerte gennem årene. Det hedder i al sin enkelhed I musikkens og tonernes vold. Jeg har taget Sigurd Basen med her, som vil fremsige digtet, et enkelt vers af digtet. Vi har rejst en del rundt i forsamlinger og foreninger, hvor man nu finder kultiverede mennesker, og fremsagt disse ting. Og jeg akkompagnerer Sigurd med min violin, som jeg så ofte har gjort. Skal det være med støtte? Nu siger Sigurd, og det er glad for, du siger Sigurd. Han siger, skal det være med støtte? Ja, Sigurd, det skal være med støtte. Så kan en eller anden måske spørge, hvad betyder det, støtte? Ja, det er jo noget, som vi arbejder med, også som arbejder med at undervise, eller har gjort det. Jeg tog en gang et weekendkursus i Aalborg, og undervise i sang. Og det viser sig, at det er jo ikke ligegyldigt, hvordan man synger. Selvfølgelig kan man synge med den stemme, man har. Det har vi jo set så rigeligt er her i aften også. Men stemmen, som jo sidder i struben, hvis den ikke bliver støttet af det, som vi kalder u-støtten, så bliver det rent pop. Og jeg har lyst til at demonstrere det nu med Sigurd, som er kirkesanger gennem mange år, har udviklet en vældig bustøtte. Der bliver op, Sigurd. Ja. Hvis du lige prøver at vende siden til jer. Sådan, ja. I er også, som har lært lidt om sangens, stemmens funktion, ved, at der skal være en direkte forbindelse fra bugen. Bustøtten, som vi kalder det hernede, det er bugen, vi har her. Og op igennem, i det her tilfælde, Sigurds strube. Vi kan prøve sig godt med en A-lyd. Der er en direkte forbindelse. Vi kan prøve med, det er en ting, som vi har gjort meget ud af i min skole. Det er den, vi kalder den vestjyske lyd. Den hedder Vi kan prøve med mere sådan En gang til. Ja. Og i den forbindelse kunne det være sjovt lige at vise, at man faktisk kan danne ord med den lyd. Lad os tage et lille lyst og dejligt ord her på tærsklen til vinteren. Ordet for. Prøv at sige det sikkert. For. Man skulle ikke tro det muligt, det kan lade sig gøre. Men det var digtet I musikkens og tonernes vold. I sangens velsignede favntag, i musikkens og tonernes vold, vil jeg rejse mig rank i den lyse dag og kæmpe med harpen som skjold. Vil jeg rejse mig rank i den lyse dig og kæmpe med harpens
som skjold. Takk, Hugo. Jeg må her til slutt en glede å kunne si at jeg har fått lov til i aften, i anledning av det siste aften, å medbringe mitt pigekor fra MC skole. De er dem der til Bergen nu, så mange år efter. Kommer inn her, ja. Ja, dermed siger vi tak for denne gang, og kompagniet vender tilbage til foråret. Tak, herr Skelager, og deres indsats. Det var en fornøjelse, unge mand. Ja.